Ja, jeg vil gerne vise, at t en halv er lig med logaritmen til en halv delt med logaritmen til a. Ja, og det skal man så vise ud fra en graf, som jeg lige tegner. Sådan. Og det skal så være en eksponentiel aftagende funktion, som jeg tegner ind i grafen, som kommer til at se sådan der ud. Ja, og A skal være det skal være større end 0 og mindre end 1. Yes. Og så tager jeg et tilfældigt sted på y-aksen, og så kan jeg så gå ind til jeg rammer et punkt på linjen. Og så kan jeg så gå ned på x-aksen, og rammer også et punkt. Den her, den vil jeg så kalde f af x1, og den her kommer til at hedde x1. Ja, og så går jeg så en halv f af x værdi ned på y-aksen. Det er nogenlunde her. Den kalder jeg så f af x2. Så kan vi så også gå ind på, jeg er inde og ramme et punkt her igen, og så også ned på x-aksen. Ja, så vi får et andet koordinatsæt. Den kommer så til at hedde x2. Ja, og det er så afstanden mellem x1 og x2, som vi gerne vil bevise. Hvilket så vil være t en halv. Og det kan vi så bare skrive op, at t en halv er lig med x1 minus... Nej, det er x2 minus x1. Undskyld. Det kan vi, fordi at f af x1 gange med en halv, det vil så være f af x2. Det kan vi lige skrive hernede. F af x1 gange med en halv er lig med f af x2. Yes. Så hvis vi går videre til beviset, tager vi en ny side foran til. Ligger den, kan man godt se det? Yes. Bevis. Og så stiller vi de to her overfor. Jeg skal nok først lige skrive fremskrivningsfaktoren, eventuelt f af x er lig med b gange ax, og så kommer vores punkter ind i dem. Så den første vil så komme til at hedde f
af x1 er lig med b gange a x1. Ja, og den anden vil så hedde f af x2 er lig med b gange a x2. Ja, og så kan vi sætte dem over for hinanden. Altså så det kommer til at hedde f af x1 gange med en halv er lig med f af x2. Og så kan vi så skrive, at b gange a x første gange med en halv er lig med b gange a x 2. Yes. Ja, og det er det samme som der står heroppe. Ja, det er de samme, bare ja, og så når vi skal løse den, så kan vi starte med at fjerne b'erne, og så kommer den til at hedde ax1 gange en halv er lig med ax2. Ja, og så vil vi af med ax1, så der dividerer vi på begge sider. Og så går de to ud, og så kommer den til at hedde en halv er lig med ax2 delt med ax1. Yes. Og nu kan vi så bruge en af potensreglerne, og det kan jeg lige skrive op. Den hedder a i ente delt med a i ente er lig med a i ente minus n. Ja, og den kan vi så bruge i beviset til at omskrive den. Her er lig med ax n minus x 1. Yes. Og så kan vi så bruge en logaritmeregel. Kan jeg også skrive. Som hedder log a i ente er lig med m gange log a. Og så skal man huske, at man skal tage logaritmen på begge sider af lighedstegnet. Så den kommer også så til at hedde logaritm en halv. Ja, log en halv er lig med x2 minus x1 gange med log a. Og så kan vi så dele med log a på begge sider. Sådan.
og så går de 2 ud, og så kommer den så til at ende med at hedde x2 minus x1 er lig med log en halv delt med log a. Ja, det kan vi så bare omskrive til det, som står her. Så t en halv er lig med logaritme en halv logaritme delt med log a. Og så ender vi med det samme.